Så jeg skal bare sige 1, 2, 3 pølse. 1, 2, 3 pølse. Velkommen til Sex-podcasten. Du lytter nu til dengang vi snakkede om de sensuelle kønsroller inden for sex. I dag har jeg 3 søde mennesker i studiet, og vi skal snakke om kønsroller. Til venstre for mig, der sidder ikke mindre manden kendt med ja-hatten. Velkommen til. Jeg hedder Kolonihaven, og jeg er en 63-årig frækkert. Ja, Grevinden, velkommen til. Mange tak. Ja, jeg hedder Grevinden, og jeg er 48 år gammel. Og er kommet i miljøet her i cirka 3 år. Jeg synes, det er fantastisk. Ja. Nu siger du miljøet. Ja, altså det er sexpositivt miljø. Det vil sige, at jeg kommer i swingerklub, jeg kommer til private sexfester, jeg kommer til manifest, laver alt muligt sjovt. Gak. Alt, hvor man kan knalde. Ja. Og være nøgen. Og kigge på. Og kigge, ja. For ikke selv at knalde. Behøver ikke altid selv at knalde, nej. Fedt. Om 14 dage rejser jeg til Gran Canaria og skal bo på Swinger Resort i en uge. Oh my og God. jeg er helt sikker på, at jeg kommer sandsynligvis ikke til at knalde. Ej, fedt. Ja. Wow. Jamen, god ferie. Så kan jeg kigge på andre, der knalder. God ferie. Ja. Og den nye pige i klassen, Maybe Me. Ja, tak. Velkommen til. Tak skal du have. Kan du fortælle lidt om dig selv? Ja, altså jeg kalder mig Maybe Me, fordi at jeg ikke helt vidste, om det var noget for mig, det her miljø, der jeg startede for cirka 5 år siden. Det fandt jeg så ud af, at det var det, så det er ikke så meget Maybe mere. Men, Du skal hedde Shirley Me. Ja. Men navnet hænger jeg på. Ja, så jeg startede som single, og nu har jeg en kæreste, men jeg er stadigvæk i miljøet med hans fulde viden om det. Ja. Laver lidt forskelligt i perioder. Mange mænd bliver styret. Ja, Den slags ting. mange forskellige ting. Vi har jo leget lidt sammen en gang Det har imellem. Ja, en enkelt gang imellem er det det. Ja, du kan godt få lov til at tage styringen. Ja. Og i dag skal vi snakke om kønsroller. Grevinden, altså, kunne du, hvis du fandt en kæreste, hvordan ville det så være? I forhold til kønsroller? Ja, både kønsroller, men også med at vil det en, som fortsat vil lade dig være sexpositiv på den måde, som du er? Jeg kunne ikke forestille mig, at jeg ville stille mig tilfreds ved at skulle være i et parforhold, hvor jeg ikke fik lov til at lege med andre. Men jeg har ikke prøvet det. Jeg blev skilt for 4 år siden, og indtil da, der har jeg jo kun levet i monogame forhold. Eller i hvert fald forhold, jeg troede var monogame. Men det var opfattelsen. Det er så en anden snak. Og nu tænker jeg bare, at med alt det, jeg har oplevet her, og alle de fede oplevelser og ting og sager, så hvis jeg får en kæreste, og det vil jeg faktisk rigtig gerne have, men så skal det være en, som også har lyst til at lave noget sjovt udenom vores parforhold. Det behøver jo i princippet ikke at være en, som også vil lave noget sjovt, så længe jeg bare kan få lov at lave noget sjovt. Men jeg tror sådan bare... har jeg det jo. Ja. Det forhold har jeg jo. Ja. Lige præcis det. Det er mig, der laver alt muligt sjovt, og han gør ikke. Ja, fortæl endelig. Jamen altså, vi har jo en aftale om, at vi lærte hinanden at kende, imens jeg var i miljøet, så han vidste jo sådan set, hvad han gik ind til, men vi havde jo selvfølgelig også nogle snakker om det. Men han synes, at det værste, jeg overhovedet kunne gøre, det var at stoppe i miljøet, for han synes, det er fantastisk fedt og frækt og lækkert, at jeg går ud og laver noget. Og så har han jo været med nogle gange og kigget på, men det behøver han ikke altid. Sådan vores forhold er, det handler om, at vi er ærlige, og at han får at vide, når jeg kommer hjem, hvad jeg har lavet. Hvad kalder man sådan en rolle? Ja, det ved jeg ikke. Det er jo... Jeg tror, det er jo noget med, i stedet for, at man tænker i de der stereotype kønsroller med, hvem der gør hvad, og alt sådan noget, så tror jeg, det handler om, at vi er meget ligestillet i forhold til vores... Altså, han har ikke brug for at være den der macho-mand, som ejer sin kvinde. Altså, og det er jo også noget med de roller, man ligesom lever i, ikke? Jeg kunne aldrig fortælle min familie om vores kønsrollemønster hjemme hos os, for eksempel. Altså, jeg vil nu nærmest sådan kalde det hvad skal man sige, en passiv svinger, fordi han er jo... Han er jo en del af det, jo. Ja, han er en del af det, og synes jo, det er fedt også at høre om. Helt sikkert, ja. Og kæmpe respekt for ham. Altså, det er jo fantastisk, at man kan give dig at du har mulighed for at komme ud og gøre det, du har lyst til, i stedet for at tro, fordi de rigtig mange tror jo, at de kan eje den anden person, og de kan sidde og sige, selvfølgelig må du ikke knalde med andre end mig, det er jo, altså, er du elsket, whatever. Og selvfølgelig er der masser af os, der har de her lyster, som mere eller mindre hemmelige, ikke? Altså, og så er det da fantastisk, at man kan komme have et forhold, hvor man
man får lov, og man kan sige, at I ikke skal skamme sig over det, jeg kan gøre lige, hvad man har lyst til. Ja, Jeg synes, Vi har jo haft en legeaftale, Maybe Me og jeg, hvor hendes kæreste sad over hjørnet og kiggede på. ja. fedt. Ja, det var mega fedt. Jeg vil også kigge på næste gang. Jamen, det var bare så fint, fordi vi mødtes, det var en aftale, der var i klubben, og vi mødtes og stod lige og fik et glas ud i baren, Ja, hyggeligt. og så gik vi ind og gik i gang, og så satte han sig over i hjørnet på en stol, og så sad han bare der og kiggede. Ja, fantastisk. Og jeg synes, det er så dejligt, når han er med. Jeg synes også, det er dejligt nogle gange at tage afsted uden ham. Det er slet ikke, fordi jeg er afhængig af, at han er med på den måde, men jeg synes, det er dejligt, når han nogle gange er med og ser, fordi så får vi faktisk en fælles oplevelse, selvom man ikke er deltagende. Og så har vi jo noget, vi kan snakke om, når vi tager hjem, fordi han har jo set noget af det, som jeg har mærket med lukkede øjne eller i en eller anden boble, og så har vi jo en fælles oplevelse, men har oplevet det på forskellige vis, og så kan vi jo snakke om det bagefter, og så går vi jo hjem og knaller, når vi kommer hjem, altså som regel, hvis ikke jeg er helt knaldet ud. Altså. Ja. Jeg synes jo, at det er noget af det mest smukkeste, altså på den måde, I har jeres forhold på. Altså, det synes jeg er sindssygt smukt, og den der tillid, I har til hinanden, ikke? Det er jo sindssygt smukt, og tror, jeg har nævnt den måde, I har jeres forhold på til andre, hvor jeg synes, at det er jo sindssygt smukt, at den der tillid, han har til dig, og ja, tænder også på det der med, at hvad du har været ude at lave, ikke? Jeg kan da huske, Jo, det gør han meget. Kan du huske det der med, hvor du skrev om, at hans pik næsten ikke kunne være i bukserne, fordi at han vidste, hvad du skulle ud og lave. Ja, ja. Præcis. Og det er jo en gave. Ja. Altså, det er en gave, Helt simpelthen. vildt. Jeg synes, det er Altså. så fedt. Ja. Jeg synes jo også tit, når vi er sammen, maybe dig og mig, at så skal du lige tage et billede og sende hjem. Ja. Det gør jeg også nogle gange, så sender jeg billeder til ham undervejs. Ja. Det kan man jo ikke altid, hvis det er i klubben, men hvis man er sådan andre steder, så kan man jo godt. Som da vi var hjemme og besøgte et par, og lige fik en middagsstøvle på. Ja, En middagsstøvle. Ja, det var så fint. Hvad Vi betyder det? besøger et par i sommerhus, så vi er os 4. Og så, en mand og 3 kvinder. ja, Ej, heldig ham. og så sidder vi og sluder, og så går vi i gang med at lege lidt, og så skal vi have noget mad, og så siger kvinden, har I lyst til at låne en middagsstøvle? Jeg får sådan, undskyld, en hvad? ja, en middagsstøvle, og så slår hun døren op til et rum, hvor der bare ligger alt muligt legetøj, og lak og læder, og sådan nogle overknee støvler. Latex-støvler med sådan altså virkelig høj plateau. Ja. Og så var det, Rigtig luderstøv. ja, rigtig lederstøvler. Og så var sådan, altså, har du det, så vi kan passe? Ja, hvad størrelse på I? Ej, hvor fedt. Så hoppede alle 3 kvinder lige i hver sin farve støvle. Og så fik vi taget nogle billeder. Ja, så fik vi taget nogle billeder. Ja. Jeg tror, altså, og så gik vi rundt og lavede mad i de der støvler, og sad og spiste med dem på. Og, Undertøj og luderstøvler. ja. Det var så Og manden, han sagde også, det eneste, der er galt med det her scenarie, det er, at bordet ikke er af glas. Ja. Hold kæft, mand. Ej, hvor godt. Ej, han havde hygget sig. Det er sgu et godt Det arrangement. var, Ja. Så knaldede vi lidt med støvlerne på os, men det blev lidt for varmt og lidt for besværligt. Ja, men vi fik taget nogle gode billeder Ja. og sendt hjem undervejs. Ja. Altså, det er jo super frækt, sådan nogle støvler. Ja. Altså, det tænder mig helt vildt. Ja. Det er helt vildt så meget, det tænder Det var mig. en rigtig god aften. Ja. Også en rigtig god aften. Ja, det var også en god aften. Ja. Ja. Og det er også det der luder Madonna, kønsrollen, ikke? Altså, hvad kvinde, skal hun være fræk, eller skal hun være ydmyg, anstændig, uberørt, eller skal hun have øvet sig, ikke? Altså, der er jo meget forskel på, hvordan vi oplever hinanden, ikke? Ja. Altså, jeg har altid haft den holdning, at jo mere du har øvet dig, jo sjovere er det for mig, ikke? Altså, hvis du har øvet dig lidt, hvorfor er du så fandens god til at suge pik? Altså, prøv at høre. Altså, ligesom givet den gas. Ja. Fedt. Thank you. Ikke? Altså. Ja. Jeg begyndte i det her miljø, så når jeg havde sex med nogen, så den kompliment, jeg oftest fik, det var sådan, ej, hvor er du dejlig. Nu er den kompliment, jeg oftest får, fuck, hvor er du fræk. Ja. Altså, det har bare skiftet. Der er bare sket noget. Man har øvet sig. Ja, man har øvet sig. Ja, Øvelse gør mester, ikke? ja præcis. Ja. Og nu bliver man ikke fornærmet, hvis man får at vide, at man er god til det. Og jeg kan, som du siger, det der med at suge pik eller et eller andet. Du har vist prøvet det før. Det kan man godt tage som kompliment. Det gjorde man ikke før ude i den virkelige verden. Eller jeg gjorde i hvert fald ikke. Så havde jeg sådan et, okay, nu tror det, jeg er sådan en eller anden, du ved. Der bare går og sutter Der pik på bare alt muligt. går, og det var der ikke sådan en prestige i. Men inde i det her miljø, og nu når man har fundet sig selv i sin egen ro med det, så tænker jeg, ja, det er et kompliment. Ja. Ja, tak. Ja. Ja, det er da et kæmpe kompliment. Jamen det er det, men det er jo igen det der sådan med, hvad det er, at
at man er vokset op til at have forståelsen af, hvad der er rigtigt og forkert. Ja. Som en kvinde for eksempel, ikke? Eller en pige. Jamen, det er jo netop kønsrollerne, det her med, at du er en sød og ydmyg og bly, og du skal score mig, og i virkeligheden, så er du måske en drage. Ja. Og blinker. Ja. Men der er jo ikke, altså før i tiden, altså i mine unge dage, hvor at jeg jo ikke var den, der lå mest på den lade side i min venindekreds, der var jeg jo flov over det, og jeg sagde det ikke til nogen, fordi det fik man fandme ikke kredit for. Nej. Altså, så var man ikke heller interessant. Drengene kunne godt synes, man var interessant, altså hvis de andre ikke så det, fordi det der med bare at have været sammen med hende der, som også har været sammen med alle mulige andre, det var der jo heller ikke noget prestige i for dem. Men de ville jo gerne have det, fordi de kunne måske score mig, ikke? Og måske nemmere score mig end nogle andre, ikke? Ja. Så der kommer det der kønsrollemønster i, at der er det der officielle kønsrollemønster, sådan som man gør eller ikke gør, og så er der det der bagvedliggende, sådan som man gør, men ikke siger til nogen på en eller anden måde. Ja. Ikke? Men det synes jeg er meget, jeg har oplevet. Det kender vel også i klub, som har den her sexpositive holdning, at det er jo da ikke... Altså selvfølgelig ved nogle mennesker, jeg møder på min vej, at du er vist fræk, eller gud, har du prøvet det, eller du har garanteret været sammen med mænd, var der en date, jeg var ude med, ikke? Jeg siger, ja. Har du det? Ja. Altså, der er jo masser af de her opfattelser, som ikke det første, jeg siger. Nej. Vel? Altså. Nej. Ej, mit kommer også sådan lidt i små etapper. Ja. Nu var jeg til julefrokost med mit arbejde i fredags, og så står jeg på vej hjem og står sammen med en kollega på stationen, og så siger han, nå, hvad skal du så ellers i weekenden? Så nå, så skal jeg jo lave noget podcast søndag. Nå, hvad handler det om? Ja. Så siger han, det handler om sex. Nå, altså med nogen, du kender. Hvor kender du dem fra? Ja, fuck, man, så kommer lige pludselig. Og så kunne han godt se, at mine øjne begyndte at blafre lidt, og så spurgte han om noget andet i stedet for. Og så, nej, det lyder da spændende. Og så sagde han, og så kan vi tage noget andet en anden dag. Tag det en tapper. Ja, så skidt, ikke? Ja. Altså, jeg var jo også til julefrokost i går, og det var med mit gamle slæng fra min ungdom af. Ja. Og de ved alle sammen efterhånden godt, hvad jeg laver, ikke? Der blev også snakket meget om også podcasten, hvad vi laver, og folk, jeg skulle sende links til dem og sådan noget, ikke? Men, og det er jo også den typiske, meget stereotype, med det der med, at de siger, nej, det er i hvert fald ikke, det er ikke noget for mig, det her svingermiljø, og nogle af de ting, som jeg udlever og nyder. Men når jeg så fortæller om det, så siger jeg blev fucking liderlig af det, og høre på det, ikke? Altså, det er det samme, sådan, jeg står der så for helt stiv pæk, bare du fortæller om det, sådan, ikke? Altså, jamen, så hænger du nok ikke helt sammen med det, du egentlig står og siger også, jo. Altså, han går helt sikkert godt hjem, og så sikkert eksempelvis siger gangbang, men kunne jo aldrig nu sådan drømme om at se hans kone, eller hans kæreste, eller selv deltage i en gangbang, ikke? Ja. Men det er jo en fantasi, han har, og synes, det er super frækt. Ja. Og udleverer den til en vis grænse på Pornhub måske, ikke? Mm. Men det der med, altså, udlevere den fuldt ud og selv være med til en gangbang. Det er jo heller ikke alle fantasier, der nødvendigvis skal udleves. Nej, overhovedet ikke. Men du ser jo også, for eksempel i klubben nu, vi snakker om gangbang og kønsroller, med at der er jo faktisk mange mænd, der kommer ned udelukkende til gangbang, og så er de en pik, og så går de igen bagefter. Ja. Det er jo... Jeg ved ikke, om det er fordi, at det er den nemmeste måde for dem at være med i få noget sex. Men jeg tror også, mange af dem, det er jo fordi, de synes, det er fucking frækt at være med i den her gangbang, hvor de er flere om en pige, ikke? Ja. Nogle af dem har det måske også godt med at være anonym, og ikke behøver at lave den der relationelle tilknytning til en eller anden person, eller til et par, at man ikke behøver at snakke sammen først og drikke kaffe bagefter, eller gøre et eller andet, ikke? At de måske synes, jamen det er fint for mig, jeg behøver ikke relatere mig til de mennesker. Ja. Og der er nogle af dem, som altid kommer til de her gangbangs. Der er også nogle af dem, der er virkelig gode til det. Ja. Og det er jo dejligt. Ja. Der er vi jo nogen, der synes. Og jeg behøver heller ikke altid at snakke med dem bagefter. Nej. Og der er jo nogle af dem, der også er sådan, så jeg snakker med nogle af dem, også nogle af dem, som jeg har brugt til arrangementer, hvor jeg siger, jamen, jeg gider kun gangbangs, jeg gider ikke rigtig så meget andet. Og der er også en anden fyr, han klander kun med par. Han leger aldrig med single kvinder, fordi han har ikke lyst til, at det bliver for dybt for ham. Og han er egentlig meget sådan omsorgsfuld og god til at læse dem, han leger med. Men for ham er det vigtigt, at han ikke
At det kan jo også være en måde at beskytte sig selv på, ikke? Ja, Ja, klart. det tror jeg også, det er. det er fordi, der er relationelle ting og sager, der kan ske. Ja. Og han er single fyr, ikke? Altså, Ja. men prøv at holde en vis afstand, og har sin egen kodex med, hvad han gør og ikke gør. Ja. Jeg husker, da han sagde det til mig, og der havde jeg den nemlig op at vende. Også det der med, at jeg har det nogle gange med, at når jeg leger med nogen, så kan jeg hurtigt sådan blive, altså, ikke nyforelsket, men jeg kommer til at holde meget af dem, og de fylder måske meget i perioder, med det der med at det egentlig også lære for mig at navigere i det, og holde mig en vis afstand på nogen, jeg leger med. At jeg ikke bare hovedkuls bliver forelsket hver evig eneste gang, ikke? Eller i hvert fald hver anden gang måske. Jeg synes også, det er super spændende, med, når vi nu taler kønsroller, at der er jo ingen, der ved, hvem vi er uden for miljøet. Det vil sige, at vi kan tage den rolle på os, som vi har lyst til. Det er nemlig rigtigt. Altså ham, som er den stille og rolige mand, kunne jo i virkeligheden komme ind og vise sit hår på brystet og brystkassen frem og gå lidt rundt og være sådan en stor, fræk alfahan, hvis det var det, han havde lyst til, ikke? Eller kvinden, der er måske vild i sin ungdom, kommer derind og sidder lidt bly nede i baren, du ved, og ser lidt genert ud og skal scores af en eller anden, og så måske virkelig give den gas. Altså, vi kan være lige hvem vi har lyst til, ikke? Altså. Jo, og så er der også det her med, når folk ikke har tøj på. Altså, man kan jo sige, hvad man vil, men tøjet sender jo nogle signaler om... Hvem man er. Ja, og jeg kan godt nogle gange blive helt vildt irriteret over, at jeg møder nogen ude i omklædningsrummet, fordi jeg har haft en idé om, hvordan de var som... Ja. Og så Så står ser man med tøj på, og så tænker man, nej. Ej, er du sådan en med baggy jeans og cap? Ja, Ej, Gud, helt ja. ærligt. Ja. Øv. Ja, det er løgn. Det er de der unge, veltrænede fyre, der dukker op. Så kan man sige, nej, det ville jeg bare ønske, jeg ikke havde set. Hvis jeg nu kalder dig for en tøjte, maybe, hvad tænker du så? Det må du gerne. Ja, Ja. Og sådan. ja, præcis. Du må gerne, men det er jo ikke alle, der må. Nej, Altså, det kommer jo an på, hvad for en verden vi er i. Og hvis vi er inden for det her miljø, så tager jeg det jo som et kompliment, og så er det jo en del af min rolle, ja. som jeg kan lide at lege og udleve. Men jeg vil måske ikke synes, det var så fedt, hvis det var en, der ikke kendte den her side af mig ude i den virkelige verden. Ja, du står inde på kontoret, og så kommer der lige en kollega over og siger, er du en lille tøjte? Ja, så vil det være virkelig upassende. Nej, det vil fandme være mærkeligt. Så vil det være mærkeligt for mig, så tænker jeg, fuck, har jeg knaldet nogen, jeg ved, hvad det er. Hvilket godt kunne have været sket, men altså, man ved det ikke. Nogen gange så tænker man, hvorfor kigger den der mand derovre så mærkeligt for mig? Jeg ved, om han har knaldet mig engang. Jeg skal ikke kunne sige det. Nej, men... det er jo svært, når man er blindfolded og har lukket øjnene, så ved man jo ikke. Altså, jeg har svært ved at huske det der, fordi jeg mødte også nogen til manifest her for nylig, hvor jeg tænkte, vi... Ja. Og nogle gange har man set Eller- folk, eller sagt det kan hej egentlig godt være, men vi det har. derfra til, at man kan... det kommer jo an på, hvad man laver. Det er jo klart, man kan huske folk. Men de der sådan, gangbang-ting, der ved man jo ikke, hvem det er. Nej. Det er jo også det gode ved det. Jeg synes heller ikke, jeg kan huske det. Altså, når jeg sådan har været til nogle af de der sådan lidt større sexfester, Ja. så er jeg sgu heller ikke styr på, hvem... Nej. Jeg knaldede en fyr her for ikke så lang tid siden, og så siger han et eller andet med sidst, og så sådan, har vi knaldet før? Og så var sådan, nej, knaldet, altså, jeg knaldede med en anden, og så kom du og satte dig på mit ansigt. Nå. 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 Ej, hvor var det heldigt for dig. Ja, det kan jeg simpelthen ikke huske. Men du kunne jo heller ikke se hans ansigt. Nej, det er rigtigt. Nej, fedt. Jeg tænkte bare, nej, der er en led i munden. Fantastisk. Altså, det er jo det, jeg synes, de der fester kan. Ja. Altså, ja, nu kommer jeg lidt væk fra de der kønsroller. Det er så men fint. Jeg synes bare, altså de der fester, hvor... selvfølgelig skal der stadigvæk være samtykke. Altså, Ja. det er jo ikke fordi, at man bare må knalde med hvem som helst. Altså, men der er en anden holdning til det. Altså, så hvis jeg gerne vil noget, så er det kun... Altså, så er det jo bare lige en øjenkontakt, og lige et løftet øjenbryn, og sådan lige et spørgende blik, og så får man lige et hurtigt nik, ikke? Og det gode er jo netop også, at det er meget nemt at sige nej, faktisk, fordi man behøver ikke at stå og komme med lange forklaringer. Nej. Man kan bare med sit kropssprog eller med en øjenkontakt vise,
et nej. Ja. Og så bliver det Nej, respekteret, ja. og så bliver man ikke spurgt om 1000 ting. Synes du, jeg er et eller andet, eller hvad? Så er det bare sådan lidt, så videre til noget andet, ikke? Altså, det gør Det har mere jeg smooth. faktisk prøvet det, at skulle stå og forklare. Ja, det er jo Til, sådan, ufedt. til midt i sådan en Det er jo sexsituation. ikke- Men altså, Jamen, så er der jo en, der ikke har stået spillet. Ja, han må jo bare komme videre. Jo. nej, det var en kvinde. Når en kvinde, Det var en kvinde, ja. jamen, så må hun komme videre. Og at jeg var med i deres leje, hende og hendes date, og så det fungerede bare ikke, så trak jeg mig. Og så kommer hun hen til mig bagefter. Jeg kunne bare godt lige tænke mig, altså jeg kunne godt mærke, at du sådan trak dig. Altså hvorfor? Så altså det synes jeg sådan set er ligegyldigt. Altså ja, det fungerede bare ikke rigtigt for mig. Jamen hvad var det, der ikke fungerede? Ja, det er da ligegyldigt. Altså, Ja, det kan, ja, du ikke, det det kan er du ikke bruge til noget, fordi hvad der ikke fungerer for mig, kan jo være fungere for en anden. Så, Ja, det kan også være dagen. og så blev hun ved med at presse på, og til sidst så hendes date, som jeg også kender ret godt, han kiggede på mig, og så rystede han på hovedet, og så gik han. Ja, det gad han ikke. Det gad han ikke, det der tøse flyder der. Altså. Apropos kønsroller. Ja. Hvordan kan tøser eller kvinder nogle gange Kvindefnide. Virkelig trælse. være virkelig trælse? Ja. Kvinder er kvinder værst. Ja, og der er mænd nogle gange, hvis man skal sætte tingene lidt op i kasser. Selvfølgelig er der undtagelser, men der er mænd nogle gange lidt nemmere ved at komme videre. Ja. Og ikke Ja. tage den så tungt eller så dybt, ikke? Hvor Ja. der kan kvinder nogle gange være de værste. Synes Ja, jeg. det er jo heller ikke så svært. Det er jo altså et nej, og specielt herinde eller i miljøet, det er jo bare det. Altså et nej er et nej, og selvfølgelig er det folk, der ikke forstår det her, at det skal stå og forklare det, eller det har vi også siddet, når jeg sidder og skrevet med nogen, og du ved, nej, desværre ikke. Okay, altså, Ja. sådan er det jo. Ja, Altså, ja. Vi er jo ikke for alle. nej, sådan er det. Altså. Nogle af os var til manifest forleden dag, og de her, altså, det er jo ikke noget, jeg møder normalt, men de her super dominerende kvinder. Ja. Til Jeg tror, manifest I her kaldte det sidst var jo genderbender. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Som jo også er kønsroller. Ja. Og hvis jeg lige kan tale om mig selv, så kom jeg jo med selvsiddende nylonstrømper og en lille lyserød G-streng og et halsbånd og tænker, var ret feminin ind i virkeligheden, ikke? Altså, Ja. men de der dominerende kvinder, det synes jeg også er enormt interessant, at der er det her, fordi det er jo det modsatte af det, jeg har opdraget med. Ja. Altså, en mand er en mand. Du ved, og frem med brystet, og det er mig, der bestemmer, og ned på knæ, og lige pludselig er det omvendt. Ja. Oh my god, I fucking love it. Altså. Ja. Og jeg anede ikke, at jeg havde den side i mig, at jeg kunne ned på knæ. Ned på knæ. Ja. Okay. Ja. Ja. Så det gjorde det? Jeg har jo sindssygt, mand. Det tænder mig jo fuldstændig crazy. Altså, Ja. jeg anede ikke, at det kunne ske. Altså, så ja. Nå, ej, det er sjovt. Ja, det er meget, meget vildt, altså. Og Ja. det er jo ikke, og det er jo noget, hvor man kan sige, man lige pludselig oplever noget andet, end det, man er opdraget med. Ja. Og så finder noget i sig selv, hvor man tænker, wow, Ja. altså, motherfucker, hvad Ja, skete der ja. lige der? Altså, wow, ikke altså. Ja. Og så tror jeg også, jeg har også nogle veninder, som er kommet forbi kolonihaven og gerne vil trænes i at være dominerende og sige, prøv at høre, jeg er hertil, du må gerne træne mig, jeg kan sagtens være din lille slavedreng i dag, Ja. hvis du ved det, og så sidder jeg med en gagball og bliver bundet op og får pisk eller et eller Ja, andet, ikke? ja. Altså, fordi hun synes, det er sjovt at prøve at være dominer, ikke? Ja, Altså. ja. Har du nogen erfaring med det, Maybe? Altså, jeg dur ikke til det der med at dominere. Nej. Men jeg dur rigtig godt til at være den, der tager imod, Ja. eller hvad man skal sige. Altså, jeg tror, noget af det, jeg opdagede ret hurtigt, da jeg begyndte i klubben, det var, altså, jeg har været alene i rigtig mange år, og single mor, og har også et job, hvor jeg har mange ting, jeg skal have styr på. Så jeg er meget styrende og kontrollerende i min hverdag, fordi at ting skal fungere. Med 2 små børn havde jeg, og et job, hvor jeg er chefsekretær og skal styre rigtig mange ting for andre mennesker. Så det, jeg opdagede, det var, at når jeg kom ind i klub, så kunne jeg lægge min kontrol ude i garderobeskabet, og så kunne jeg gå derind, og så kunne jeg bare gøre det, der blev sagt, og bare være. Og det var en kæmpe befrielse for mig. Jeg tror simpelthen, det var afstressende i en grad, som jeg ikke vidste eksisterede, inden jeg startede, at jeg bare kunne lægge det. Selvfølgelig var tingene, du ved, afstemt på forhånd, og altså, man har jo talt om, hvad man er til og ikke til, og hvad man vil og ikke vil, og sådan noget. Så jeg var jo i trygge rammer, og i trygge hænder hos nogle mennesker, som jeg stolede på,
Og så var det simpelthen bare så rart at lægge kontrollen. Ja. Og lade være med at være den dominerende kvinde. For det var jeg i alle hverdagens dødssyge praktikaliteter. Og så bare få lov til at være den lille, eller altså ikke lille pige på den der måde, alders lille pige, men bare få lov til at være, ja, underdanig, eller hvad skal man sige? Sop, ja. Men at give sig hen bare, og så bare være. Bare slå hjernen fra, og ikke tage stilling til noget. Og noget af det, jeg også næsten altid har sagt, når jeg har mødt nye relationer, lad være med at spørge mig undervejs, hvad har du lyst til nu? Jeg slukker fuldstændig. Så er jeg færdig. Altså, så begynder jeg at tænke op i hovedet, jeg skal være i min krop, jeg skal ikke være i mit hoved. Så det der med ligesom at sige, lad være med at spørge mig om noget. Hvis der er noget, du gerne vil vide, så skal du afklare det med mig på forhånd, eller også så skal du stille mig spørgsmål undervejs, så jeg kan svare ja eller nej. Fordi så kan man ligesom sige, er det her rart? Nej eller ja? Det kan jeg sagtens forholde mig til, men det der synes med, hvad har du lyst til nu? Skal vi gå derhen, eller skal vi gå der? Vil du ligge på det rå i ryggen eller på maven? Nej, lad være. Fordi jeg kommer ud af min den der boble. Det skal styres, ja. Og på den måde, så tager man jo ligesom en eller anden rolle på sig. Jeg ved ikke, om det er en kønsrolle, men det er i hvert fald en rolle, hvor man overgiver sig til et andet menneske. Og derfor er det mig, der har pikken på, når vi leger. Derfor er det dig, der har pikken på, når vi leger. Er det altid dig, der har pikken på? Ja, det er altid mig, der har pikken på. Føler du dig sådan lidt mere mandig, eller? Ja. Og jeg har egentlig aldrig haft lyst til at have pikken på. Nej. Altså, jeg føler ikke trang til at gå med strap. Fordi at, for eksempel, at min tidligere eks, når hun havde den her strap på, når hun legede, hun kunne også godt lide at styre. Men det var meget typisk ting, at hun altid sådan, når hun var færdig, så kom hun hen med den her strap på, når hun havde lavet knippet i den her fyr. Og så slog hun sig selv på brystet. Og så, så kigger hun på mig, nu skal du knippe mig. Og så skulle jeg knippe hende. Ja. Men nu har hun jo været kommet af med nogle ting, ikke? Ja. Og været den styrende, og nu var hun klar til at slå hjernen fra. Ja. Og den gerne lige efter. Altså, sådan har jeg det ikke. Men jeg tror måske også, at det er fordi, altså, der er jo mange, når de bruger strap-on, så sidder den jo, altså det hedder jo strap-on, men min det er en strap-in. Ja. Den er med. Den er også på dig. Ja, altså den sidder jo oppe i mig. Begge veje. Så jeg får jo enormt meget ud af det. Dildo, faktisk. Ja. Altså noget af det bedste, jeg ved, det er, når jeg er sammen med Maybe, og jeg ligger på ryggen, og hun sidder ovenpå mig og rider mig, og så kommer vi med sprøjteorgasme samtidig. Det er så sindssygt. Det er så sindssygt. Altså, jeg har jo også set... Jeg har jo også set en... Vi skal det i morgen. Det er så dejligt. Nu kan vi slet ikke være i vores krop. Ej, det er så dejligt. Jeg så jo... Og kolonihaven sidder lige nu og onanerer under bordet. Og lydmanden rødmer. Jeg fik også lige pludselig varmen, faktisk. Altså, jeg har jo også set en god veninde, hvor der var gang med at knalde en pige, og der var også under sådan et setup med, at fyren havde skaffet nogle flere piger med strap-on. Og den her pige, der er i gang med at knippe hende, som var midtpunktet, hun glemte simpelthen midtpunktet, fordi hun havde så travlt med, at hun kunne mærke vibrationer fra at sige strap-on. Og du ikke kunne bare se, at det hun gjorde, det var for sin egen meldings skyld. Og så lige pludselig så skreg hun bare. Og så lå hende, der kiggede. Altså, men hun nød egentlig bare at kunne se, at hun blev stødende opstemt af det, ikke? Og fik en orgasme. Men det var lidt sådan, hun glemte ikke på det, fordi nu skulle hun selv have den her orgasme, fordi at det så fedt ud. Ja, altså faktisk så er det jo din skyld, at Maybe og jeg, vi leger sammen på den måde, som vi gør. Er det det? Ja. Det vidste jeg ikke. Nej, men det er det. Nå, hvordan det? Det var fordi, at jeg havde lige købt den her strap, og den havde jeg talt med dig om, inden jeg købte den, så du vidste, jeg havde lige købt den. Ja. Og så skulle du have et gangbang med Maybe. Ja. Det er rigtigt. Og jeg havde skrevet mig på, fordi jeg har aldrig oplevet et gangbang, så jeg ville gerne, og jeg tænkte, op i mit hoved, så jeg forstår ikke gangbangs. Og tænker, så vil jeg gerne se det, hvor der er en, der styrer, som jeg kender. Det var dig, Six. Og hvor det er en, som jeg kender, som er i fokus. Det var dig, Maybe. Ja. Jeg tænker, jeg kender dine... altså, vi havde jo leget sammen før, men på anden vis. Ja, men jeg så tænkte, man kender sine ja, lyde. så jeg kender lydene, så jeg tænkte, hvis jeg ser dig få et gangbang, så kan jeg i hvert fald høre, om du synes, det er rart. Fordi jeg havde oppe i mit hoved, det kan der ikke være nogen, der synes, det er rart. Altså, så... Og så skriver Six til mig, jeg kan se, du kommer og kigger til gangbang. Tager du ikke din strap med?
Nå ja. Ja, og så siger jeg, ej, prøv at det gør jeg altså ikke. Jeg har lige fået den, jeg har slet ikke prøvet den. Altså, jeg skal ikke stå, og der er 30 mænd, der står og kigger på mig, og så kan jeg ikke få stiv pik. Altså, det... Ja, den er sgu da stiv hele tiden. Jo, men jeg vidste ikke, hvordan jeg kunne finde ud af at bruge den. Og så har du sagt det til Maybe. Ja. Så da vi står nede i baren bagefter, så siger Maybe, jeg kan forstå på sex, at du har en strap, men du ikke rigtig har prøvet den. Altså, hvis du mangler en prøvekanin den dag, så siger du bare til. Ej, hvor sjovt, Du må mand. gerne. Nå. Ja. Og så lavede vi en aftale. Ja. Ej, hvor fedt. Det var sjovt, Ja, det fordi var det det. blev netop sådan noget lidt gakkagøjl, ikke? Så, Ja. ej, okay, det her, det virker ikke. Prøv lige at vente om. Ja. Nej, nu falder den ud. Jeg har været så heldig at faktisk prøve lidt det samme med at sidde og tale med nogle relationer, nogle kvinder, som aldrig nogensinde har prøvet at knippe en mand med strapperen, og som har været meget fascineret af det, og det er faktisk typisk, når jeg tænker mig om, ved subs, altså underdanige kvinder, som så har været ude i kolonihaven og taget deres strapperen med, eller brugt min, afhængig af hvem der har været. Og så den der fuldstændig fantastiske følelse af en kvinde, som normalt er underdanig, lige pludselig simpelthen give sig hen til den her knippe, altså virkelig, og give den gas, altså bare den, og så fornemme den her mandlige energi. Det er energi og ændring af den her normale underdanige kvinde, der lige pludselig er blevet et vilddyr, altså, som simpelthen bare knipper mig, ikke? Altså, motherfucker, altså. Ja, det lyder dejligt. Ja. Så der er også noget med de kønsroller der, når pigerne de får pik på. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Ja, det har jeg Ja, men også. det er jo også det er lidt sjovt, ikke? Så switcher man lige kønsrollen der. Ja. Ja. Helt vildt. Ja. Ja, så tilbage til sub bagefter, ikke? Altså, Ja. At man kan Det er med, ændre. at man tager en rolle på sig på en eller anden måde, ikke? Som man synes er sjov, eller rar, eller dejlig, eller et eller andet at gå ind i, ikke? Det er jo sådan, altså når du hopper på den der rolle, at det er jo en selv, men det er jo en rolle, som du siger, ikke, hvor man indlever nogle fantasier, nogle lyster, som man ikke lige altid regner med, men man vel godt kan lide. Til Manifest, der så jeg det også med, at det var den mest søde, rare skolepige-agtige pige, som jeg også kendte lidt, har stået og snakket med. Og så jeg han bare stå og tage sådan 2 rimelig sådan maskuline fyre. De har så kvindetøj på begge 2. Og der kunne du også se det der med, at hvordan hun bare... Vildskaben. Ja, og det er jo med også mig og min date, vi stod og kiggede på, sådan, vi bliver nødt til at vente, for vi skal se, om hun klæder dem begge 2, og så vi var nødt til sådan lige at stå og holde øje med det, sådan, og så kigger hun over på os, og så sådan får øjenkontakt, hvor det bare sådan, det er mig, der bestemmer her. Det var sådan, fordi hun kunne se, at vi er nødt at kigge på, ikke? Og så ville hun godt lige sådan, det er mig, der har styr på det. Og så klipper hun de 2, sådan, hvor hun så lige tog ham den ene fat i håret, og sådan, så hans pæk. På ham den anden, ikke? Og sådan, hvor hun bare kaster rundt med ham. Det var fedt at se. Den her lille bitte brunette, som så uskyldig ud. Jeg havde gudskelov også sådan en alfahatten-oplevelse, for jeg havde jo jeg havde også en sutepik-oplevelse til Manifest, og det var sådan rigtig dejligt. Og så lidt senere, der knippede jeg en skøn kvinde, hvor hun var sådan bent over, og hovedet var nede i hendes, og suttede på hendes mand, og jeg knippede hende bagfra. Og så sad der et ældre par, som jeg tænker måske ikke var vant til at gå til Manifest, og de sad bare der og kiggede på mig, der knippede, og så lige pludselig lavede vi alle sammen mærke til, at jeg knippede i takten til det her techno-musik. Så kan man også danse. Hallo. Kønsroller, også når vi snakker svingerklub, det er jo også en helt anden måde, når du kommer ind, for nogen i hvert fald, ikke, med at de fleste kvinder, de er jo mere eller mindre prinsesser i klubben. Der bliver sådan set lidt på, man ser jo lidt på kvinder på en anden måde i klubben, end ude i byen, der med at være slutty. Ja. At det er okay, når du kommer som kvinde ind i en klub, at have lyst til at have sex med flere mænd. Ja. Der er jo ikke nogen de der mænd, der kommer i klubben, i hvert fald ikke, hvad jeg har oplevet, der går ind og siger, du har godt nok været sammen med mange mænd i aften. Ja, det dur ikke for mig. Nej. Ej, det er ikke så Jeg vil være din første. Ja. Så, Der skal være noget energi og noget gejst i den her lejr med, ikke? Ja. Det er jo bare dejligt. Ja. Men det er jo også sjovt, det der med at være kvinde i klubben. Altså, hvis jeg går i byen som kvinde,
så kan jeg være helt sikker på, at jeg bliver taget på røven. Præcis. Sker det stadigvæk op? Ja, Gør man det? ja, det sker stadigvæk. Ej, hvor vildt. Og det sker jo bare aldrig i klubben. Eller jo, det gør det, men så er det jo folk, man kender. Ja, Altså, der kommer og jo så- aldrig en fremmed hen og klapper nogen som helst i røven nede i klubben. Nej. Nej, fordi der har det en Ja, der har det en ikke? konsekvens lige med det samme, ikke? Ja, ja. Altså, Jeg troede ikke, det skete så meget mere. mere. Men det vil jeg også sige. Ej, hvor Altså, i vildt. klubben kan du stå i dit undertøj eller nøgen, og ikke blive ravet på af alle de der mænd, der bare kigger, når de går forbi. Ude i den virkelige verden kan du ikke stå i noget nogenlunde almindeligt pænt tøj, uden at du bliver ravet på. Ej, hvor er I det vildt. nattelivet, det Nej, kan det var du. da vildt nok. Jeg Men troede det kan man ikke. simpelthen... Også Og er det hvis fordi man- folk er stive? Jeg Folk var i er byen i fulde, går, og og folk så er stive, ikke? kan Og man jo de- ikke rigtig helt gøre for, at man kommer til at køre hånden i en eller anden retning. Det er Og simpelthen- simpelthen så irriterende. Ja, det du da ikke. ja. Og man kan være til koncert, eller man står i en mængde af et eller andet. Altså, det er det samme. Og man tænker, lad nu være. Altså, Ja, hvor er det åndssvagt. Og man bliver bare træt af det. ja. Og det er virkelig en dårlig side af det der kønsrollesystem der. Altså, hvor det virkelig er fedt at være inde i klubben, hvor man bare kan få lov til at være. Altså, folk de spørger sgu, altså, inden. Ja. Og det er virkelig rart. Ja. Altså. Det er det. Og det er jo også det der med, at i en klub, ikke, der er det jo ikke fuld på samme måde. Nej. Det gør jeg i hvert fald helt sikkert en ting også, tænker jeg. Ja. Men det der med ude i byen, jeg er faktisk chokeret over det, at det stadigvæk er så meget. Jeg troede, at måske bare fordi jeg aldrig går i byen mere, og der er aldrig nogen, der gider rave mig på røven. Nej, jeg Jeg skulle kan også godt lide rave dig lidt på røven, når jeg går hjem. Vi kan godt gøre det. Skal vi tage en balle ved os? Ja, vi gør det. Men jeg troede bare måske, at mænd har måske fået mere pli, men jeg er sgu nok bare naiv. Nej, men jeg tror, det er noget, der kommer til at ændre sig. Altså, jeg tror jo ikke, de unge gør det, uden at være... Det er en antagelse, jeg tager. Ja. Men jeg tror jo, at det er vores generation, som jo er vokset op med, at det er sådan, det har været. Og hvis man går til firma julefrokoster, Ja. så kan det også Nej, blive så går det spændende. helt galt, eller hvad? Nå, Nej, det kan bare... Der er bare nogen, der ikke kan finde ud af at opføre sig. det var da Ja. sørgeligt. Ja. Det er jo, Så, ja, det er det der med alkohol og ja. liderlige gamle mænd. Og Ja. gamle Er det, kønsrollemønstre. er det kønsrollen, altså den der mønster, som du siger med, at det er en ældre fyr, der gør det som regel, eller er det... Nej, men det er også jævnaldrende. Men altså... Men jeg synes også, jeg oplever det. Jeg har også været til firmafester, hvor jeg synes, der har været nogle kvinder, der har opført sig fuldstændig uhensigtsmæssigt og uordentligt over for nogle af mine mandlige kollegaer, hvor jeg har tænkt, det skulle lige have været med modsat kønsforsegn, så var der blevet indsat en afskedelsessag med det samme. Der er det ligesom om, at mænd er bedre til at sige, gå nu væk, finke, ikke? Ja. Og uden at gøre en sag ud af det, hvor jeg tænker, hvis det havde været en mand, der havde opført sig sådan over for kvinden, så tænkte jeg, så kunne kvinden godt have, altså, kunne få en sag ud af det bagefter, ikke? Så der er jo også et eller andet med kønsrollemønstrene der, i forhold til, hvordan kan mænd tillade sig at opføre sig, og hvordan kan kvinder tillade sig at opføre sig. Der vil jeg da sige, umiddelbart, tænker jeg, nu har vi jo godt nok haft en sag med en kvindelig chef, der blev gået, fordi hun havde opført sig uhensigtsmæssigt på sin arbejdsplads. Men ellers så hører man jo mest om mænd, der lige pludselig bliver beskyldt for alt muligt, fordi at de gennem overvis et eller andet med nogle piger, eller nogle kollegaer, eller et eller andet. Men der er jo altså også kvinder, der ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt. Altså, men mænd er måske bare ikke så... Nærtagende. Måske er det ikke så nærtagende. Måske er der ikke lydhørhed overfor, når mænd føler sig krænket. Fordi der er den der sådan, jargon, der hedder, altså okay, hvem gider da ikke lige at blive taget på af en eller anden kvinde? Altså jeg tror ikke, der er lydhørhed i måske mandeverdenen, en mandekønsrollemønstret om, at det er okay at føle sig krænket. Hvor det er meget okay for kvinder at føle sig krænket, hvis det er mænd. Ja. Altså jeg vil, nu kan jeg jo kun tale for mig selv, jeg vil overhovedet ikke blive krænket. Altså helt seriøst. Og lige meget om det var en gammel bedstemor, der kom hen og skruede på mig og siger, hold kæft, hvor er du lækker. Det vil jeg bare synes var fedt. Ja. Men der er jo forskel på, om du ikke kan udføre dit job, med mindre du gør en eller anden jeg har ting. dyb Ikke? respekt for det her. Jeg har masser af eksempler på det dårlige Fordi i forhold så kan til det jo kvinder. godt være, at du ikke Men vil... i forhold til en mand og en kvinde, jeg vil synes, bare kom. Altså jeg vil aldrig finde på at gøre det på anden. Men hvis du havde en kvindelig chef, du havde en kvindelig chef, der sagde, hvis ikke du et eller det vil andet, selvfølgelig overhovedet ikke. så er det jo noget andet, det er helt ikke? med på. Det er helt Altså, med på. Jeg er med på men præmissen. jeg tror, der er kortere vej til krænkelsen hos kvinder, end der er hos mænd. Sådan generelt. Ja. Og så tror jeg også bare, at kvinder er også gode til at bekræfte hinanden i, at
sikkert dog et dumt svin. Ja. Hvor jeg tror, du har ret i, at hvis mænd sidder og siger, så vil de andre sådan, nå. Jeg tror, Men jeg tror aldrig, jeg har aldrig oplevet det. Altså, helt seriøst, jeg aldrig tror nogensinde. men jeg tror også, selvom om de ikke har lyst, og de føler sig krænket, så bliver den mænd måske nok også lidt smiget på en eller anden måde. Ja. Som regel. Altså, selvfølgelig er det... Jeg har også prøvet det der med, at blive ravet på, hvor det var meget, meget upassende. Der har jeg prøvet i hvert fald, som med mit almindelige arbejde, hvor jeg havde været ude, hvor folk de begynder at røre uden at få lov. Men altså, jeg så det nok stadigvæk lidt som at jeg blev lidt smidt af det, men må jo pænt sådan vifte hende væk, ikke? Og sige, at du skal gå ind til din fest og lade mig passe mit arbejde. Ja. Men du kan ringe, når du er færdig. Så skal jeg vise dig noget. Du kan komme ned på Øresundsvejen, så ses vi der senere. Så skal jeg give dig en røvhul. Men det var så også, det var i mine yngre dage, da jeg arbejdede som kok, og hvor jeg stod og arbejdede og kørte selskab, altså travlt selskab, og så kom hende her, lettere beruset kvinde, og stod og flyttede med mig. Altså, som var en gæst i selskabet? Ja. Og flyttede med mig, men blev ved med at stå og rave på mig, mens jeg stod egentlig og stod anrettet tallerkener, ikke? Altså, det var jo meget upassende. Også der var mange mennesker, der stod jo andre folk, der kiggede på, og sådan, du er nødt til at gå, jeg står og arbejder. Ja, men det der var jo blevet en virkelig forarvelsessag, hvis det havde været med omvendt, altså så det var der lige var kommet sådan en fuld mand og gået hen og ravet på hende kvinden, der står og anretter tallerkener, ikke? Altså, men nu synes vi bare, det er sådan lidt sjovt, og hun var da også lidt fuld, og Men der er de gamle kønsroller altså stadigvæk stærke. Ja. Har I sådan mere sådan ting, inden vi runder af? Altså, jeg kan godt... en lille ting, som er jo er sjovt eller underligt eller kønsrolle, det er jo altså mit bøsseliv, mit hemmelige bøsseliv, for ikke at tale så meget bøsser, vel? Men det er jo hemmeligt, og det er jo fordi, jeg er vokset op med en kønsrolle om, at jeg er en mand, og du ved, vi er kun sammen med kvinder, altså. Det er jeg jo, altså. Så det er jo en del af mig, som på grund af min kønsrolle, på grund af min opvækst, på grund af min kultur, på grund af min omgangskreds, har været hemmeligt. Og se, jeg kan huske for mange år siden, jeg var til en fest, hvor der sad 2 unge mænd og kyssede hinanden, og jeg var målløs. Jeg sad simpelthen med gåsehud og tænkte, fuck, hvor er det vildt, tænk, at de kan gøre det. Ikke? Altså, bare det var mig, ikke? Altså, altså. Det bliver heldigvis mere og mere ofte. Det er meget normalt i dag, ikke? Altså. Ja, hvis man er i København. Ja. Altså, nu har jeg lige været hjemme i det mørke Vestjylland. Det er jo en helt anden holdning, de har til tingene. Altså, min familie kommer også fra det mørke Jylland, og jeg havde mine forældre med ind og se Kinky Boots, som er en musical, som spillede inde på Det Nye Teater, hvor der er en masse drags. Og så sidder min far og siger meget, meget højt, inden forestillingen sådan rigtig kommer i gang. Jeg tror altså, der er rigtig mange bøsser med i den her forestilling. Ja, det er godt, far. Det er godt, du har spottet det. Jeg havde akkurat det samme i tiden. Men så det sagde du simpelthen ikke, far. Altså, jeg havde jo besøgt min far i torsdags også, og det var akkurat det samme. Vi var ude at spise på fint Tusse-restaurant, og der var masser af mennesker. Og så sidder vi og snakker, og så siger han også, ja, jeg tror, ham der, han var bøssekal. Ja. Og jeg sidder sådan og prøver at kigge lidt rundt, for du må ikke sige det så. Bare lidt mere sige det på en anden måde. Ja. Men jeg tror altså, så sker det med, når man kommer til en vis alder, så mister man evnen til at viske. Ja. Altså. Men det var sådan, alle de der hipster, der sad på den her sushi-restaurant, de kunne høre min jyske far. Sådan, at ham der, han var sikker på, at hans... den vedkommende, vi snakker om, han var i hvert fald bøssekage. Ja. I stedet for at sige det på en pænere måde, ikke? Ja. Vi var også ude at køre S-tog senere, så kommer der en helt sort fyr forbi, og så siger min mor, og der tror hun... Ej, det gør far. Der tror hun simpelthen, at hun visker, så hun lænder sig sådan indover, og så siger hun med sådan en rigtig høj visketone, han er godt nok meget mørk, ham der, var. Det er da godt, hans tænder er hvide, så man kan se ham. Nej. Men for helvede.
Ja. Og så siger jeg bare, de skal aldrig til København igen. Altså. Nej, det går ikke. Nå, det var ikke meget med kønsroller. Det er bare halvårs forskel. Nå, snakker vi ageplay. Og jyske fordomme. Ja, det kan nogen. Altså, lige sådan en til at runde af på. Jeg er meget åben i forhold til dem, jeg leger med, at hvordan deres rolle er, at sådan som de selv ser sig selv. Men der er jo sådan tit med, når jeg møder folk i for eksempel klubben, men også ude i det fri, at de har en helt bestemt måde, hvordan de søger at lege med, eller være partner med, eller se livet med. Jeg kan fornemme på, at jeg er så meget mere åben med hvem I nyder tiden sammen med. Altså, jeg synes jo, der er forskel på, om det handler om at nyde tid sammen, eller om det handler om at skulle finde en partner. Altså en kæreste. Ja. Altså, Ja, kæmpe forskel. fordi lige nu, der synes jeg jo, det er fantastisk at lege med en masse forskellige mennesker og typer. Selvfølgelig tror jeg, at man havner lidt på noget af det samme, altså sådan typemæssigt. Men jeg er da meget mere åben for alt muligt gak og gøjl. Men hvis jeg begynder at skal snakke om, at jeg vil have en kæreste, som jeg skal tilbringe nogle hverdage sammen med og sådan noget, så er det jo noget andet. Det er jo klart. Det kan jeg jo godt se. Jeg behøver jo for eksempel ikke at være politisk enig med dem, jeg leger med nede i klubben. Men hvis jeg skal være sådan kæreste, så skal vi da have sådan lidt fælles værdier. Ja, vi behøver ikke stemme på det samme parti, men vi kan ikke være på hver sin fløj. Nej, det er god mening. Jeg skulle fuldstændig ligeglad med, hvad fanden de stemmer, hvis jeg bare skal knalde dem. Hvis du bare skal knalde med dem, så må de gerne sige noget fjollet. Ja. Altså. Men altså, jeg har det også med, hvis du begynder først at sige dumme ting, så er det jo også bare en turn-off. Jo. Ja. Men det er det vel for alle. Ja. Det er jo nok også det, som os, både som svinger og også i sexpositive miljøer, at vi er nok lidt mere åbne for at starte nye relationer. Ja. I forhold til, at min veninde, hun ved præcis, hvordan hendes mand, hans kommende mand skal se ud og være, eller partner, ikke? Altså, kan det godt være, det bliver svært for hende at finde den? ja, det vækker også sådan lidt. Jamen, det er helt vildt. Det jeg oplever, jeg også en veninde, som jeg ved ikke har været på 1000 Tinder-dates, ikke? Og stadigvæk ikke fundet den eneste ene, jeg prøver at sige til hende, prøv lige at høre, sød ven. Lad mig lige se nogle af de sidste der, så hvorfor fanden har du ikke gået i seng med ham? Han er da super lækker. Men der var så det problem, eller det problem, eller det problem. Ja. Og der er vi jo bare i, lad os sige, også sexpositivt, der er vi bare mere åbne for de her muligheder, og så siger vi, okay, det kan godt være, at ham der ikke er super god til det her, men så har det ham her. Altså, så bruger jeg ham eller hende, eller hvordan det nu er, ikke? Og det er jo super svært at kommunikere videre til dem, som ikke kender vores miljø. Ja. Altså, jeg går på dates nu her med mennesker eller kvinder uden for miljøet, og der skal jeg edderbak sidde på min tunge, vil jeg vil sige, før jeg begynder at fortælle, hvordan jeg tænker, tingene skal være, ikke? Altså, Ja. Er du åben, når du sidder på sådan en Tinder-date? Nej, jeg er jo ikke super god til det, vel? Jeg er ikke super god til at lægge låg på mig selv og skrue ned, men jeg prøver virkelig at sidde og lytte til de her udfordringer. Sagde du sex? Ja, altså. Og det er sgu lidt svært, ikke? Altså. Ja, altså jeg havde jo også en Tinder-profil på et tidspunkt, hvor jeg decideret havde skrevet, at jeg var swinger. Det bliver man ikke sådan super godt modtaget på Tinder over. Ja, det prøvede jeg også, der, inden jeg mødte ham, som jeg er sammen med nu. Der havde jeg også nogle Tinder-dates. Det var virkelig dårligt. Altså lige så snart, hvis ikke det stod i profilen, og jeg så sagde det på vores date eller et eller andet, så de bakkede fuldstændig ud. Ja. Altså, nej, der kom kønsrollerne op. Nej. Sådan en pige skal jeg ikke have. Jeg skal i hvert fald ikke have en kæreste, der har været sammen med... hvor mange har du været sammen med? Det ved jeg ikke. Ved du det ikke? Altså, har du ikke en navneliste på de der 4-5 stykker? Det har jeg bare. Ja, ikke. Så nej, det er så svært. Det er meget svært, og vi er jo også et helt andet sted end de fleste andre mennesker, og jeg sad til frokost med nogen her i går, og så på en eller anden måde, så kommer vi til at tale om forhold eller et eller andet, så siger han, jeg har jo givet den gas. Altså, jeg har jo været sammen med 24 kvinder. Ikke? Jeg sad bare og tænkte, fuck. På en aften? Ja. Der skal du virkelig... Okay, det var alligevel... hold da op, ikke? Altså, motherfucker, man. Dejligt for dig. Er det ikke vildt? Altså, fordi vi er jo...
Ja, vi er Det er forskellige. virkelig et andet sted. Ja, virkelig et andet sted. Ja. Ja. Eller når man møder en, som bare siger, ej, jeg har den vildeste fantasi om en trekant. Ja. Ja. Nå? Okay. Har du prøvet det? Ja. 3, 4, 5, 6, 7 kanter, 10 kanter. Kludermor. Ja, kludermor. Ja. Altså, jeg har jo engang været på en Tinder-date. Det var fandme sjovt, at... jeg ved ikke, om det var en Tinder-date. Jeg tror bare, det var en anden date, hvor hun så siger sådan midt under sådan... Altså, jeg tror ikke, det fører noget imellem dig og mig, fordi altså... Jeg tror sgu, jeg er for hardcore til dig, siger hun til mig. Og så siger hun, hvad mener du? Altså... Og så fortalte hun så om det der med, at hun var jo gået fra sin mand, i at hun havde fundet ud af, at hun var sådan til mere hardcore ting, og var mere undersøgende ting. Og så må det sådan gå lidt til bekendelse, hvad jeg lavede. Jeg havde nemlig lagt lidt låg på mig selv på den her date, ikke? Ja. Og det endte jo også med, at vi kørte ud i skoven, og vi lavede alle mulige ting, hvor hun blev jo spændt fast til et træ. Jeg skal vise dig. Hardcore, men jeg skal sætte dig, det er hardcore. men det endte jo også bare med den date der, hvor vi sad inde på den restaurant, kan jeg huske. At de sad jo sådan rundt om os og lyttede lidt med. Jeg fortalte, altså, jeg kommer jo i svingerklub i København, og det har jeg gjort i mange år. Og så begyndte jeg jo bare at fortælle om alt muligt, ikke? Og så havde jeg jo ikke så travlt med at tage hjem, som hun havde lige før. Ikke? Hun mener bare, at jeg var kedelig, fordi jeg havde lagt låg på mig selv. Jeg får lidt og for meget, det er heller ikke nemt. Nej, altså... Men det er jo også det nytter jo heller ikke noget at gå på en date og lægge låg på, hvem man er, fordi så kan det jo godt være, at du ses 4 gange, men så når du åbner op, hvem du er, så er du jo ikke, altså... Ja, så er du en helt anden person. Altså, nej, ja, det dur jo ikke. Altså, fordi så løber de jo skrigende væk og tænker, fanden er du for en, ikke? Altså, men på en eller anden måde bliver man jo nødt til at bekende kulør i et eller andet omfang. Man behøver måske ikke at kaste alle slibrige detaljer ud i de første 10 minutter, men man bliver nødt til et eller andet sted at åbne en lille smule op for, hvem man er, fordi ellers så fører det jo ikke nogen steder. Nej. Men jeg så på dig lige. Så skønt som Karin, nu rører virkelig. Uden at have spurgt. Skønt som hun er, så ikke snakke så meget med hende. Nej. Du må godt snakke med hende, men problemet er... At jeg vender hovedet væk fra mikrofonen. Jeg skal snakke med over. Ja. Nå, jamen, det må jeg ikke, Nej. Ikke røre ved noget der, kabler eller noget. Nej. Fy. Jeg Ikke slurke, når man drikker. At så kom sig ikke så straffet, men det fandt jeg så ud af på programmet. Modsat effekt. Det er en dårlig idé. Så hvis du piller ved noget, så kommer sex ikke. Og det er alligevel ærgerligt. Ja. Det vil jeg ikke risikere. Skal vi lige blive Så siddende er lidt? det godt at være alene. Jeg er ked af at sige det, men du er ganske sikker. Nå, Nå, der kan vi så godt gå. ja, så er det godt. Det skal jo sgu være det samme, så.